børnepenge og folkepension skal kun gives til dem, der virkelig har brug for det, og så skal besparelserne bruges til at forbedre for eksempel daginstitutionerne. Sådan lyder et forslag fra Kommunernes Landsforening. Formand Erik Fabrin forklarer. Vi vil have en langsigtet diskussion om, hvad vi skal bruge de offentlige midler til. Skal det være børnehaver og daginstitutioner og ældreomsorg, eller skal det være overførselsindkomst? En krone kan kun bruges én gang, og vi vil have en diskussion om, hvordan prioriterer vi. Men Venstres politiske ordfører Jens Rohde tager skarpt afstand. Og med mistanke om misbrug. Været i Syd- og Sønderjylland. Byder denne her tirsdag her i morgentimerne stadigvæk på regn, men efterhånden får vi også lidt opklaring fra sydvest med temperatur op omkring 13 grader, ret svag sydøstlig vind, senere skiftende til en vestlig retning. Der er vækkelsesprædikanten Hans Disciple i din radio lige nu. Det er tirsdag morgen med besøg af UFO og Jeppe. God fornøjelse. Vejrudsigten på Radio Globus præsenteres i samarbejde med Jensen Farver i Toftlund, Fredis Farver i Lund Kloster og Farvebygden i Højer. Unik kvalitetsmaling til alt slags vejr. Elinstallatør Ole Christensen i Rødding. Fagmanden er bagmanden. Vækkelsesprædikanten og hans disciple er Freddy, Bok og Sør. Godmorgen. Alle hverdage mellem 6 og 10. Vækkelsesprædikanten og hans disciple. Nå, søgerne, men det går ud... Over din røv nu lige om morgenen. Ja. Det siger ikke. Hvad skal der ske? Du skal have pisk. Du skal have pisk. Det tager vi live i radioen i stedet for, hvad der skal ske der. Er det godt? Jo. Du skal gøre tre øvelser lige om lidt. Hvor er vi pisk henne? Og hvor langt var de der UFO og IF fra os? Omkring 10 over 8. Der kommer de. Ja. Okay. Det er 6 minutter. God morgen, klokken er 7:07. Her er vækkelsesprædikanten og hans disciple. En regnvåd tirsdag morgen. Godmorgen. Godmorgen. Det er i timen her, vi får besøg af UFO og Jeppe. Og det er jo i forbindelse med, at de kommer og giver den max gas nu på fredag, når vi endnu engang blænder op for en forrygende Globus Night på Atesa i Gram. Helt nøjagtigt fredag den 19. maj er det. Men inden at vi når så langt i programmet, så har vi jo her i løbet af morgenstunden talt om, at Søren har lidt slappe baller. Ja, det siger I jo godt nok. Fedt. Jeg vil ikke give ret i det, men... Nej, men det synes vi, du har. Ja, okay. Tak for det. Og vi kom i tanken om det, fordi at vi læste en artikel i Ekstra Bladet i dag, og der slår på side 12, at man skal slippe numsen løs. Det er ovenikøbt, den har også fået forsiden, så vidt jeg lige husker. Ja, det har den også. Jo, den har. Hvad er forsideoverskriften? Stram ballerne. Træn dig i bikini, klar. Simpelthen. Så vi ved godt, du ikke går meget i bikini, men... Man hører det kunne da være frisk initiativ, synes jeg nok. Nemlig ja. Nej. Men har du mod på, i Ekstrabladet i dag, der er der tre gode øvelser til, hvordan man lige strammer op omkring ballerne. Ja, plus vores egen jo. Plus vores egen. Vi har også selv en... En sværber, det har jeg. Jeg siger dig bare, Brock, hvis du sværber, så det virkelig ondt. Du får fandme ind i røv, så det sviger. Også er det godt. Så kan dine kammerater hen i skolen ikke kende dig. Men, vi vil rigtig gerne lige teste det her på dig, Søren. Og det vil vi gøre om et lille øjeblik. Jeg ved faktisk, vi bliver måske allerede nødt til at gøre det nu, hvis UFO og Jeppe lige er på trapperne. Hvad sagde du? Hvor langt var de fra os? Jeg var omkring 10 minutter over 8, men de snakkede jo samtidig med, at der var noget kø, så må ikke den blive 15 år. Okay, hvem er det? Det er ikke Daniel, der kommer med den, vel? Nej, det er en, der hedder Martin. Okay. Havde det været Daniel, det er en god bekendt her af vores morgenshow, og så hvad det hedder... Siger han 10 minutter, så kan vi regne med, at det er cirka en time. Ja, sådan noget den stil. Ja. Sådan er det altså. Men vi regner med ham, Martin, han holder sit ord. Det håber vi så på, han gør, ja. Men altså, vi slipper Sørens numse løs inden så forfærdeligt længe, og... For satan! Ja. Og Bob, han har vores helt eget instrument til ligesom at stramme op. Og jeg er helt sikker på, at hvis man får et svirp af håndklæde der, så strammer du automatisk ballerne op. Ja, det får vi se. Det er lige om lidt her hos vækkelsesprædikanten og hans disciple. Og husk også på, sidder du derude nu, så er du mere end velkommen til... Og skrive på 40 58 04 14, hvis du har spørgsmål til UFO og Jeppe, som jo altså kommer i timen her.
Har du et eller andet, du gerne vil spørge dem om, så skal du altså bare sende os en sms på 4058 0414. Så stiller vi dem med glæde spørgsmålet, når de dukker op. Og det skal du også gøre, hvis du vil have fribilletter til Globus Night på fredag. Skriv Ufo og Jeppe på 4058 0414. Oven i hatten giver vi dig to caps og fribilletter til biografen. Det er Mission Impossible 3 med Tom Cruise. Så ja, der er lidt godt i gavepunkten, må man jo sige. Ja. 10 minutter over 8 bliver klokken. Godmorgen. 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 Så prøv at kigge på de øvelser, det er dem, du skal lave nemlig. Så du også ligesom ned lidt om, hvad jeg mener. Vi tager den der, tager vi den der, tager vi den der. Ja, den der tager vi til sidst. Vi tager 1 og 3 efter 2. Men Bok, du styrer mere eller mindre mikrofonen derude, så læser jeg den op herinde. Okay. Er I godt? Hvad det er, du gør? Er I godt? Er du med? Du skal bare lytte godt efter, Sønne, når du er. Jeg ligger mig her. Nej, det tror jeg ikke, du skal ikke ligge endnu. Du skal først lave knæfald. Tag 1, og så 3, og så 2. Så tag 2'eren til sidst, for så beder han mig at vende sig om, og så får han bare nogle tæsk på den her. Ej, nu er jeg fandme skyder. Ej, hold nu op sammen. Skal du være lidt frisk? Nå, er vi ready? Så er det nu. Kræfter med nu, mand. Nu skal han fandme pisk. Vækkelsesprædikanten og hans disciple. 17 minutter over 8 blev klokken dermed. God morgen. Godmorgen. Godmorgen. Og endnu en af de her bastard-ting, som vi er pænt vilde med her fra morgenstunden. Det her, det var Michael Jackson og The Backstreet Boys i skøn forening, og det er blevet til Dirty Diana Once It. Okay. Den er du jo pænt vild med, Bok. Den er pænt vild med. Den er faktisk rigtig fed, der sang. Der er noget andet, vi er ganske vilde med her også. Det er ikke bare bryster. Vi har talt meget om bryster her i den seneste tid også, fordi vi fandt jo ud af i sidste uge, at ved at kigge 10 minutter på bryster for mænds vedkommende, det forlænger vores levetid med 4-5 år, hvis man gør det 10 minutter dagligt. Og det svarer oven i købet også til 30 minutters god motion om dagen. Det er helt ufatteligt. Ja, det er vel stadig utroligt, men prøv at se på, hvor mange penge man kan spare. Det er den bedste nyhed, vi nogensinde har fået. Man behøver ikke i fitnessklub mere. Man skal bare kigge bryster. Og gør man det mere end 10 minutter om dagen. Hvis man nu gjorde det 20 minutter, så svarer det til en times motion jo. Hold da op. Ja. Prøv lige at tænke over det. Men Søren, nu skal det dreje sig om bagdele i dag. Fordi at i Ekstrabladet i dag, der kan man glemme panikkuren, og man kan simpelthen træne sin røv fast. Og overskriften er ganske enkelt, slip numsen løs. Og så er der 3 øvelser til hvordan man får fastere baller. Mm-hmm. Og vi har lagt mærke til, at du har sådan en lidt slap holdning bag i. Hvis man kan sige det. Det siger jo godt nok. Så hvis vi kunne få Søren ned på gulvet. Der er 3 øvelser. Det drejer sig om knæfald, hofteløft og knæbøjninger. Og endelig så har vi selv opfundet den sidste, den fjerde. Den ondeste. Den ondeste også. Vi kan kalde den for svirberen. Lige præcis. Fordi at, får man først et svirp af et håndklæde i ballerne, så er jeg sikker på, at man automatisk sådan lige strammer op. Nå ja. Og hvis man okay. Så går rundt og lader som om, man bliver svirpet konstant. Ja, altså ikke meget for den sidste der. Nej, men den kommer vi til. Lad os prøve den første øvelse. Den hedder knæfald, Søren. Gå se. Jeg forklarer dig det. Okay. Så kom her ud på gulvet, Søren. Ja, ud på gulvet. Ja, af med headphonesene, og så... af med skoene også, ja. Så står du lige lodret op og ned, så tager du et stort skridt frem. Hvis du går lidt længere tilbage, Søren. Ja. Ja, sådan. Og så tager du et stort skridt frem. Nej, større. Nej, nej. Sådan der. Ja. Sådan der. Og så går du ned i knæ. Ned i knæ og ret ryggen. Sådan der. Det er godt, Søren. Og læg ikke tyngden frem over det forreste knæ. Så du sidder ret op og ned nu. Ja. Kan du mærke det? Strammer det nogen steder? Kan du mærke det? Ja, det strammer lidt herom i... I ballerne, eller hvad? I baller, ja. Ja, og det gør det virkelig. Ja, det gør. Så virker det i hvert fald. Ja. Så tager vi nummer 3. Vi vender tilbage til nummer 2 lige om lidt. Det er knæbøjninger. Skal du op igen, ikke? Op igen, ja. Op, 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 op. Det er en slags morgengymnastik, jo. Og her skal du så stå med let adskilte fødder. Det har han. Ja, altså nærmest, du ved hvad... Sådan her. Spred dem lidt, ja. Og så de skal pege lige frem fødderne.
står der oven i købet. Spænd mavemusklerne. Hvis du har nogen. Og bøj knæene og hofteled, som du, om du skal til at sætte dig ned. Skal du sætte dig ned, Søren? Så er det sådan ligesom, om du skal til at sætte dig ned. Ja, spænd mavemusklerne. Spænd. Knæene må ikke nå ud over fødderne, og du skal holde... Jeg er jo stiv af helvede til. Stiv? Forhåbentlig ikke. Du skal simpelthen bøje noget mere, Søren. Bøj noget mere. Hold det. Du skal holde kroppen ret op og ned, og så ned, altså. Forstår du det ikke? Ja. Lige når du skal til at sætte dig ned. Altså, ja. Ligesom om du skal på tynden, for eksempel. Hvad ser jeg med hovedet, mand? Du skal holde overkroppen rank. Ikke for noget, og så skal du strække armene frem, når du er dernede. Stræk op i ryggen, Søren. Og det hjælper nemlig på balancen, er det ikke rigtigt? Skal ikke bøj den ryg for mig. Strammer det om i ballerne nu? Jeg kan vælge meget om kul nu. Nej, strammer det i ballerne? Ja. Så det virker også. Så skal vi have den sidste. Den sidste. Det er hofte løft. Du skal ligge dig på ryggen nu. Ned på ryggen med ham. Ned på ryggen, ja. Så skal du bøje benene nu. Begge ben? Ja, bøje benene. Og spred knæene lidt. Ja. Og så skal du sætte fødderne i gulvet så nær på numsen som overhovedet muligt. Fødderne længere ind. Du skal længere ind med dem, så. Du skal længere ind med dem. Ja. Ja, sådan her. Sådan. Kan du mærke det? Og knæene, de må heller ikke nå ud over fødderne. Nej, undskyld, det var den forkerte. Du skal tage en dyb indånding og skyde hofterne så højt op, som du kan. Okay. Sådan her. Yes. Og så nu med at skulle puste igennem. Ja. Og så vender du tilbage til udgangspunktet igen, min ven. Kom, ned. Sådan her. Ja, ligesom du gør okay. Igen nogle gange. Ja. Og så tager vi den sidste nu. Det skulle være den optimale ballestrammer. Der skal du sætte dig ned på alle fire. Ligesom som om du... Det gør jeg bare ikke, det der. Ja. Hvorfor noget? Så sætter du på alle fire, og så skal du have sådan en svirper. Det skulle være den bedste af alle strammer. Ja, nu bliver jeg nødt til... Ja, det skal gøres ordentligt, det her, så jeg tager lige min hovedtelefon af. Ja. Sådan der. Er vi parat, så... Nu skal du bare... Jamen, det gør jeg heller ikke roligt nu, Søren. Ej, det bliver et lille koket slag. Så kommer den her. Rolig, Søren, rolig. Her kommer det. Kom så. Det gør da ikke ondt, gør det sådan? Skal du også prøve det? Sådan der. Hvad så, Sjønne? Er ballerne stramme, eller hvad? Ja, man strammer faktisk lidt, det er ikke engang løgn. Ja, det er dejligt at høre. Det her er vækkelsesprædikanten og hans disciple, der skal strammes op, det er vi enige om. Klokken er 8:54. Step off the train. Hvor? Godt smæk der, godt smæk, Bok. Så er vi gæster. Det var dejligt. Så er vi gæster, nu opfører vi os pænt, drenge. Skal jeg lige være og prøve at se det. Pænt, godmorgen. Godmorgen. Fredelig, hej. Vi siger bare lige godmorgen nu til jer, ikke også? Fordi at, så passer det med, så har vi nyheder lige om et øjeblik om 5 minutter. Så er vi på mellem 8:30 og 9:30. Ja, okay. Ikke? Det er cool. Godt. Vækkelsesprædikanten og hans disciple på Radio Globus. God morgen. Godmorgen. Vi er så småt ved at line op til at få besøg her i studiet nu. Ufo og Jeppe. Yeah. Is in the house. What's up? Godmorgen. Godmorgen. I ligner et par, som ikke er sådan helt op på mærkerne endnu. Der var vist lidt noget med et par bajer i nat, synes jeg kan huske. Men, det var mandag i går. Ja, det var det. Det var derfor, vi skulle ud og fejre, jo. Wow, det er mandag igen. Respekt. Fedt, mand. Jamen, I får lige lidt kaffe og vågen på, og så vender vi tilbage til Ufo og Jeppe sådan lige efter Globus-nyhederne, vi nærmer os med hastige skridt. Men det er rart at se, at de unge mennesker står tidligt op. Yeah. Ufo og Jeppe lige om lidt. Og husk på, har du et spørgsmål til de herrer, så kan du sms'e ind allerede nu på 4058 0414, hvis der er et eller andet, du mener, at det bør de kunne svare på. Ja, så er den vel ikke så meget længere. Nee. Vi er på vej mod Globus-nyhederne, som også har seneste nyt fra sportens verden, men inden da The Goo Goo Dolls. Seneste single, der bare hedder Better Days. Det håber vi så på, denne her. Tirsdag er det jo. Ikke mandag. Men vi må godt drikke øl alligevel. Tak. Fra Litauen. Frøsport præsenteres af Frøs Herreds Sparkasse.
prædikanten og hans disciple med Freddy, Bock og Søren. Godmorgen. Skuden den rocker fra side til side. Crowden rocker fra side til side. Og pinden ligger rundt fra side til side. Hængkøjen rocker fra side til side. Skuden den rocker fra side til side. Crowden rocker fra side til side. Og pinden ligger rundt fra side til side. Vækkelsesprædikanten og hans disciple på Radio Globus. Klokken er 9 minutter over halv ni, og hvis du lyttede med lige inden Globus-nyderen, så vil du også have registreret nu, at vi har fået besøg. Fint, fornemt besøg her fra morgenstunden. Uffe og Jeppe, yeah. Godmorgen. Godmorgen. Og så skal den værste søvn lige gnides ud af øjenkrogen, inden vi kan komme ordentligt i gang. Ja. Det har været en lidt hård nat for jer, fortæller I. Ja, vi blev inviteret ned til noget stand-up i Aarhus her i går, så vi... Med Rune Klan. Med Rune Klan, ja, som, ja. Og så kunne vi jo ikke lade være med at lige lade ham give os nogle fisherman shots derefter, så vi var sådan rimelig... Oh. Men det betaler vi også for i dag. Ja, og i går var det gratis. Men det var så sjovt. Ja. Hvad... Nu er I havnet her i Sønderjylland. Ja. Moin. Hvad er jer, ja, moin, ja. Hvad er jeres forhold til Sønderjylland? Vi har faktisk været i gruppe med nogen, der kom hernede fra en gruppe, der hedder Kælderposen. Ja. For hvad, en 3-4-5 år siden, i starten af 90'erne. Og der var blandt andet folk fra Røde Kro, Åbenrå og Sønderborg med der. De var så flyttet herfra og boede i København på det tidspunkt, men altså, vi fik da sådan lidt den stemning hernede fra, synes jeg, ved, og dem er vi stadigvæk rigtig gode venner med. Og I har stadigvæk ikke forstået noget af det, de sagde? Nej. Nej, egentlig ikke. Men det første, I tænker på, når jeg siger Sønderjylland, hvad er det? Og det skal komme fra hjertet. Det er nok ordet møgen, ja, det tror jeg også. Ja. Fordi det synes det havde vi også, gik vi også rundt og sagde efter, som alle vores venner gik rundt. Så er det bare møgen. Møgen. Yeah. Wannabe Sønderjylland. Ja. Ved I, hvad møgen betyder? Det betyder vel goddag og hej og farvel og sådan lidt af hvert. Præcis, ja. Ja, det er et vidt begreb. Man kan bruge det i alle sammenhænge. Ja. Det er smart. Ja. Det er jo genialt, ja. Vi har lavet det sådan, at vi har fået spørgsmål fra nogle lyttere, som gerne vil vide lidt om jeres karriere og så videre. Yeah. Yeps. Blandt andet fra Marianne, som er en stor fan oven i købet, skriver hun. Hun skriver, hej Uffe og Jeppe, jeg kunne godt tænke mig at vide, hvordan I er kommet på den skøre idé at lave sådan noget musik, som I laver. Fedt. Forstod I spørgsmålet? Ja, det gjorde jeg. Jamen det... Det har bare noget at gøre med, tror jeg, lidt hvordan vi er som personer. Så, altså, det er ikke fordi, vi tænker, at nu vil vi lave noget skørt noget. Vi laver bare musikken, og så kommer der nogle sjove ting engang imellem. Det afspejler nok lidt, hvem vi er som personer egentlig. Ja. Altså, meget, jeg synes måske meget, eller noget dansk hiphop og rap er måske sådan lidt mere dystert og hårdt i udtrykket, hvor vi måske er sådan lidt mere, også bruger humor og bruger nogle lidt andre, hvad kan man sige, virkemidler i vores musik. I sådan... Det sjove hiphop-indslag, eller hvad? Ja, dem, der i hvert fald godt tør lige at tage den alvorlige maske en gang imellem, lige at lave lidt fis og blade. Man skal sgu også huske at have det sjovt, altså. Ja. Det skal ikke være... Så... Yeah. Jamen, I ligner da også et par, der har haft det sjovt i går. Ja, det. Men jeg tænker på, jeg har jo hørt en spændende historie omkring op med håret. For det sample, I bruger der. Ja. Er det noget med, det er et indisk sample? Ja, eller? Det er indisk. Ja. Fortæl lige historien, lad os høre. Jamen, hvad skal jeg fortælle, siger du? Du sad og lavede det, sgu da. Ja. Nå, jamen, jeg sad og bikset med det der indiske sample der, og så... Hvor fandt du det henne, altså? Jamen, det har vi fundet på nogle gamle indiske plader, vi har støvet op et eller andet hemmeligt sted. Okay. Så sad du der, og så kunne du pludselig genkende op med håret? Ja, så lød det som om, du sagde op med håret, ikke, i det sample der, og så først efter, vi har hørt det mange gange, ikke? Ja. Altså, man er sådan lige sådan, okay, jamen, det lyder da lidt sådan lidt aarhusiansk op med håret. Og så kom ideen bare efter det, at alt det med hippier og med alle de ting der, alle de sjove ting, som man har kørt på hippierne i gamle dage, når man gik på efterskole og de ting der, så... Er det også den dybere mening med op med håret og tage lidt pis på det? Ja, men det kan også forstås, det kan også gå ud til, det kan egentlig godt forstås lidt bredere, sådan lidt tage dig sammen, come on-agtigt, sådan tænkte vi sådan, du ved, man kan også godt gå og sige det til sine venner, eller ja, op med håret, kom nu, hvad sker der? Det behøver ikke at være noget fysisk lige til piger, men temaet i nummeret er selvfølgelig lige det. Ja. Så det er meget sjovt at give hinanden lidt røg. Men hvorfor I ellers er jeres inspiration henne? Jamen det synes jeg, det...
det handler om at opleve en masse ting. Jo mere du, jo flere indtryk du får, jo mere flere idéer har du også til udtryk. Så det kan være alle mulige forskellige, synes jeg. Altså det er meget, jeg tror meget, vi kigger sådan rundt omkring os, hvad vi ser, og så laver vi numre om det, hvor nogle andre måske er mere sådan, det handler om dem selv, eller de udtrykker nogle ting, de har oplevet, så vi udtrykker mere, hvad vi ser, og sådan spejler verden i os, omkring os. Wow, så allerede nu, der suger I tæer, men de er her for eksempel? Ja, det vi står her og støvsuger. Ja, støvsuger. Så næste gang, så er det sønderjysk rap, eller hvad? Ja. Hvis du har et spørgsmål til Uffe og Jeppe, så fyr den ind på 40 58 04 14. Jeg kunne nemlig godt tænke mig at spille noget for jer. Et sønderjysk rap. Åh, oh, yes. Yeah. Og så kan vi jo lige snakke lidt om det, om I overhovedet fatter en bjælle af, hvad der er, det bliver sagt. Det er sådan lidt skæld ud til københavnerne også. I kender jo godt Elrond Harald, går jeg ud fra. Ja. Hallemann. Ja, Hallemann. Okay. Har I hørt det nummer, der hedder Møgn? Jeg ved ikke lige titlen på hans nummer, men jeg har sikkert hørt det. Det er så noget af det sådan nyere, han har lavet her. Jamen, prøv at lytte med. Den hedder Møgn. Møgn, Sønderjyge. Det er Edron Harald Mann. Er I høj olde der på bandet København, og det giver sig hej. Det hedder det fandme rigt. Det hedder Møgn. Jeg siger Møgn til da. Du siger Møgn til hvad? Jeg siger Møgn til da. Du siger Møgn til hvad? Jeg siger Møgn til da. Du siger Møgn til hvad? Vi siger Møgn i Sønderjylland, for det lyder Møgn. Hvad? I Sønderjylland, der siger vi Møgn til hinanden. Møgn til olde pikke, og Møgn til olde mand. For Møgn betyder dag, farvel og godnat. Det dækker det hele, der er ikke så meget pjat. Og hvis du kommer til en landsdel, så skal du lade være med at gå og sige hej og olde det. Vi giver slet ikke ved dag og hører det pjat. Og sige hej i steg for Møgn, det er da lidt for plat. Vi siger Møgn, for det er en tradition med vores. Vi siger Møgn til hvad? Jeg siger Møgn til da. Du siger Møgn til hvad? Vi siger Møgn i Sønderjylland, for det lyder Møgn. Møgn! Ja, vi må jo sige, at begrebet møgn ligesom dækker det hele. Her er vækkelsesprædikanten og hans disciple. Godmorgen med Uffe og Jeppe på besøg. Fattet i en bjælle er overhovedet, hvad der bliver sunget her? Ja, jeg vil prøve at påstå, at jeg forstod stort set det meste. Okay. Jeg sagde møgn til da. Jeg sagde møgn til med. Hvad er jeres umiddelbare mening om, at man rapper på sit sådan, modersmål, altså, når vi nu er i de her egne? Jeg synes, det er grineren. Jeg synes, det er rigtig sjovt. Altså, ja. Det er sgu da charmerende. Altså, sådan et nummer som det her, det må sgu da være for vildt at være fra Sønderjylland, og så høre det her nummer. Altså, det kan jo ikke et eller andet sted, ja. Det må da være super fedt, altså. Ja. Men det er ikke noget, I sådan kunne finde på at lave, altså nu tænker jeg ikke lige på sønderjysk, men noget, som sådan måske er rigtigt i aarhusianer, eller? Ja, vi bor i Aarhus jo, men vi er oprindeligt nede for Fyn jo. Så ja, og sådan noget, kunne I finde på at lave noget fynsk? Næst Fyn jo, men det lyder også sådan lidt sjovt, når man snakker sådan her jo. Ja, kunne man rap sådan der? Kunne man nok godt jo, men det vil nok ikke være så fede jo, for sådan noget, det er, altså jeg ved ikke. Altså. Ej, hvad hedder det? Ej, jeg tror, også fordi vi snakker ikke sådan specielt fynsk, vi snakker lidt en blanding af aarhusiansk, københavnsk, fynsk sådan lidt, så det, jeg tror, det vil ikke holde. Hvis det var, vi snakkede sådan, så ville vi jo også, du ved, gøre det, måske. Ja. Jeg kunne egentlig godt tænke mig at høre, hvordan det lyder, hvis de rapper op med håret på fynsk. Jeg er ikke nede med de der hippie-tøser med hår under armene. Der kommer brasende, støjende og larmende. Sådan. Jesper, han har skrevet ind til os. Godmorgen. Jeg skal lige høre, hvad det værste job, I har haft, er, inden I begyndte at spille musik. Nå... Okay. Jeppe, du har aldrig haft et job, faktisk. Jeg har aldrig haft et job, har jeg det? Men... Jeppe, han har aldrig haft et job. Jeg har gået med viser. Så det er det værste, du har oplevet? Ja, det er faktisk det værste, jeg har oplevet. Jeg har faktisk arbejdet i sådan et kartoffelskralleri. Og det var super nederen. Altså, det er sådan noget med, at du står og skal lave skralde 400 kilo kartofler i sådan nogle maskiner, og skal du stå og køre dem alle sammen igennem og lige stå og skære alt, hvad der er sådan, ikke er kommet af fra med sådan en kniv. Iskold vand ned over hænderne, du står i sådan en kold betonlokale, gummistøvler udenfor, og så skulle du lave sådan 400 kilo til sådan nogle plejehjem der, og du står bare der. Det var så nederen. Men du var kartoffelskralleri, eller? Måske han skulle være blevet ved det, eller... Nå, jeg tror altså, det vælter ind her lige. Nu skal jeg lige se. Der er nogen her, der gerne vil vide, hvordan I fandt sammen, og hvordan I lige præcis vidste, at det var den samme musik, I godt ville lave. Altså, vi er jo begge to fra Svendborg af, og så i sin tid, så mødte vi hinanden, fordi Christian Ufo, der kendte min søster.
Og så nu står han sådan og løfter med øjenbrynene, men det skal han slet ikke overhovedet. Hvad hedder det? Og så og så lavede han noget musik, og jeg lavede noget musik, og så fandt vi bare ud af, jamen lad os da prøve at lave et par numre sammen, og så og ideen var bare at lave noget, ja, lave et par hiphop numre sammen, og så siden da, der så er vi gået hånd i hånd siden da. Oha, oha. Jamen det er jo en god historie et eller andet sted. Nu kommer I til Sønderjylland igen på fredag. Vi har jo været så venlige at invitere til Globus Night. Ja, tusind tak. Og I har takket ja til tilbuddet. Yes. Det er jo interessant. Hvad er det så, at vi får på fredag? Fest. Fest? Ja. Det er det show, vi laver, når vi er ude at spille på de forskellige diskoteker og klubber. Ja. Og det handler bare om at få fyret op i en ordentlig fest. Altså, det er det, der er vores mission, når vi går på. Ja. Så der er ikke nogen stille numre, der er ikke nogen af de der dybere eftertænksom numre. Det er partynummerne, det er bangersne, vi skal have. Det er frem med hængekøjen igen. Det er op med hænderne og fyrer den af. Ja. Så det er det, der sker på fredag. Det kan jeg bande på. Ja. I må også godt kunne mærke, at dansk musik, og specielt hiphop, har det jo forrygende lige for øjeblikket. Har I bare været heldige at ramme lige tiden, eller er det noget, I er gået efter simpelthen? Nej, altså vi har jo altid lavet, vi lavede også hiphop dengang, at det ikke var så nemt at få i radioen og sådan noget. Ja. Men man kan sige, jeg tror både hiphop har udviklet sig i en retning, hvor den er blevet, hvad kan man sige, mere tilgængelig for folk, der ikke nødvendigvis selv er hiphopper eller store rapfanatikere. Samtidig er hele mainstream delen også blevet mere åben over for hiphoppen, således at man godt kan tolerere et lidt hårdere sprog i radio. Man kan godt tolerere nogle af de der ting, som ligesom kendetegner rapmusikken. Ja. Så på den måde har de to ting ligesom nærmet sig hinanden de senere 5 år eller sådan noget. Skal I byen i dag? Ej, vi skal rundt og sige hej til nogle forskellige radioer i dag, og så ender vi i København, og så skal vi så køre tilbage til Aarhus, fordi vi skal i studie i morgen kl. 12 i morgen i Aarhus, ikke? Ej, jeg tror, vi skal holde os i skinnet i dag. Det lyder som en god idé, drenge. Ja, det, ja. Vi prøver at holde os på måtten. Lad os lige, er det noget, vi kan høre nærmere om, det der med studiet? Er I gang med noget nyt, eller? Vi er faktisk ved at lave et remix af Hængekøjen, som meningen skal komme ud her lidt senere på sommeren. Hvor man normalt remixer et nummer, så giver man det til en eller anden producer, og så sidder han og klipper i det på computeren. Vi har så givet det til et reggae-band, okay, og så bedt dem om at lave en genindspilning af nummeret. Ja. Og så har vi så skrevet et nyt vers hver, og så får vi så Natasha, som hende den danske dancehall-sangeren. Hun kommer så med på at lave et vers også. Så det glæder vi os til at prøve at se, hvordan det ender det projekt i hvert fald. Det lyder i hvert fald umiddelbart som et meget, meget spændende projekt, ja. Yes. Ja, er det sådan lidt Big Stock røgsystemagtigt, I er gået med på der? Det er mere reggae. Det er et band, der hedder Bliv Glad, som også synger på dansk. Altså, det er ligesom Big Stock, bare mere reggae-agtigt, hvor man kan sige, de er mere dancehall-agtige Big Stock. Ja. Men der er jo ligesom den der lidt mere glade, positive vibe, har jo slået lidt mere an. Så det synes vi er fedt, fordi det er også lidt det, vi står for et eller andet sted. Jamen det er godt, I er glade og positive her fra morgenstunden. Til sidst er der lige lidt ros fra en her lige. Jeg ved ikke helt, hvordan jeg skal forstå det. Er ikke jer, der har lavet sangen hver dag? Jo, det er det. Jeg er mega fan, I er sindssygt gode. Jo, tak. Så er der ikke mere at diskutere der. Jamen Uffe og Jeppe, vi vil ikke holde jer hen længere. I har jo travlt, I skal videre i teksten, og det var super hyggeligt, I gad at lægge vejen forbi. Ja, men det var fedt at være. Yes. Men vi kan vel lave den aftale allerede nu, at vi har en aftale igen på fredag. Det har vi. Det bliver så lidt senere end det her. Vi fyrer den af, ja. Ja. Og så er det med åbne øjne også på fredag. Ja, jeg skal nok prøve lige at... Ja. Hvad så? Skal I have en morgenbajer at køre på? Ja, så skidt. Står han og tilbyder noget, de garanteret ikke engang har. Jo, det har jeg faktisk i køleskabet. Ja, okay. Ja. Jamen, så trækker jeg min udtalelse tilbage. Skal han ikke have noget alligevel. Uffe og Jeppe, god tur rundt tak. I landet og på gensyn tak, igen på fredag. Vi ses. Hej. Hey. Have a life. The real life. Leif Jørgensen Biler i Løgum Kloster. Nå, jeg tror lige, vi sætter gang i 12.10'eren derovre. Er lige op mod nyhederne, ikke? Jo, vi siger bare lige ganske kort noget. Vækkelsesprædikanten og hans disciple, 9:02. Vi nærmer os med hastige skridt Globus-nyhederne, som springer i luften her, når klokken er 9. Og i næste time byder vi på dagens megamix. Ja, og så skal vi snakke lidt om bukkejagt. Bukkejagt, ja. Vores gode ven og kollega Kim, han er på bukkejagt, og den starter i dag. Vi er lidt interesserede i, hvad der er så fascinerende ved at skyde et dyr. For
for bagefter efter at gå hjem og æde det. Vi er lidt uforstående over for det, men... Og så er der også nogle specielle ting omkring det der med, hvis man skyder en buk, så er det noget med, at man bliver smurt ind i... Ja, det er, hvis man gør det første gang. Okay. Det er den første buk, okay. Man skyder, så skal man smøres ind i blod og så videre. Det ved Kim masser om. Meget mere om, ja. Godt, vi går lige over på pladespilleren og spiller mega-hittet fra Gnarls Barkley, der hedder Crazy. Og den skulle have kommet her. Hvad laver du? Hvorfor starten? Den siger bare ikke noget. Åh, nej. Åh, nej. Hvad sker der? Hvad laver du, Freddy? Tag nogle af de andre, så. Bare tryk på nogle knapper. Jeg har trykket på en masse knapper. Men det virker ikke nu. Du har da lige queued den. Jeg har da lige stået og queued den, ja. Hvorfor virker den så ikke? Den vil ikke. Har du trykket på de der knapper, der er PGM og det der? Nej, jeg har ikke. Det er jo der, er nogen, der har trykket PGM fra her lige, kan jeg se. Var det lige Bok, der ordnede teknikken der? Jeg tror, det var Bok, der ordnede teknikken nu. Vi prøver lige en gang mere. Det var Gnarls Barkley, Crazy, vi skulle høre. Der var den! Yeah. I remember when I lost my mind.